Hej, jeg hedder Esther, og jeg går lige nu i 2G. Da jeg var i 9. klasse, der blev jeg lukket ned, fordi der var coronapandemi. Og så skete det jo så igen, da jeg gik i 1.G. At gå i skole under den første nedlukning af pandemien, det var rigtig ensomt, kan jeg huske. Det var helt nyt at skulle sidde helt alene på sit værelse. Og det var jo selvfølgelig rigtig isolerende og meget, meget atypisk fra den måde, vi plejer at være unge mennesker på. Der var ikke så meget skolefællesskab, kan jeg huske. Det var under nedlukningen. Der var stadig morgensamling, og vi sad stadig vores rektor. Men vores udvalg blev lukket helt ned næsten. Der var ikke rigtig noget, der hed elevrådet. Det var egentlig bare, at vi alle sammen ligesom lavede den undervisning, vi nu skulle have. Og så at vi satte alt andet på pause, desværre. Vi følte ikke rigtigt, at vi var en del af skolen. Vi var bare alle sammen små mennesker, der sad bag vores egen lille skærm. Der blev taget lidt hånd om eleverne, synes jeg. Hver anden uge, der var lavet en lov om, at eleverne de skulle spørges af lærerne, hvordan de havde det, og hvordan det gik, og hvordan de følte undervisningen var, og om der var noget, de sådan gik og havde svært ved. Og det var selvfølgelig rart at kunne diskutere nogle ting, som man måske ikke havde fået et rum til før. Men det var ikke fordi, at lærerne var i stand til at gøre sig meget ved det, man så sagde, hvis man havde det dårligt. De sagde, at man skulle tage over til studievejlederen, eller ringe hende op, og så kunne snakke om det der. Men det er jo meget ansvarsfralæggende at sige, sang med studievejlederen, fordi at vores studievejleder kan jo nok heller ikke gøre så meget mere, end lærerne kan. Måske man kunne have sat nogle flere sådan ressourcer ind. Hvis man er ensom, så kan man måske ringe til XYZ hotline eller sådan noget. Og det findes sikkert i forvejen, men det var måske noget, der kunne have været rart at i hvert fald bringe fokus på. Jeg følte, at vi blev lyttet til, da der blev afskaffet lektier under pandemien. Og det var selvfølgelig rigtig rart, at når vi var hjemme, at vi så ikke skulle tænke på at lave lektier, når vi alligevel sad så lang tid foran computeren. Vi oplevede på den anden side også, at da lektierne blev afskaffet, at der så blev lagt enormt mange afleveringer ind i stedet for. Og det var jo lidt det, der ikke var pointen. Pointen var jo netop, at vi har det hårdt i forvejen, og at vi så skal have tid væk fra vores computer. Men det blev faktisk til lidt det modsatte. Og det er jo selvfølgelig lidt ærgerligt. Jeg tror, der var nogle af de her restriktioner, der gjorde, at det var mere tilgængeligt at komme i skole. At man ligesom kunne have mulighed for at trække sig i undervisningen, hvis man var blevet måske lidt overvældet eller lidt træt. At man så ikke behøvede at være på hele tiden. At det var faktisk en mulighed, at man kunne slukke kameraet og så lige sige, okay, jeg tager lige noget vand, eller jeg tager lige en pause, eller et eller andet, som ikke på samme måde er muligt i klassen. Men jeg kan selvfølgelig også godt forstå, at den her ensomhed, den har været rigtig svær at arbejde med. Og det har selvfølgelig været frustrerende at lukke computeren klokken 3, og så være helt alene på sit værelse. Og man ved, at det er man til klokken 8 i morgen tidlig igen. Så jeg tror, at selve skolen har nok været nemmere for nogle elever, der kunne tage lidt mere personlig tid. Men jeg tror helt klart også, at den fritid, man så har fået, den har været rigtig overvældende. Jeg ville ønske, at dem, der havde sat dagsordenen for den her coronapandemi og nedlukningen, at de havde sørget mere for unge menneskers trivsel. Det er enormt vigtigt, at vi selvfølgelig socialiserer med andre unge mennesker, når vi er i de her meget formative år. Og når vi så slet ikke er sammen med nogen på noget tidspunkt, så tror jeg, så glemmer man altså bare, hvordan man er sammen med folk. Så jeg ville da ønske, at der har været lidt mere fokus på vores mentale helbred, i stedet for at vi bare var lukket ned og pakket væk.